de bolden ind. Togen får flere dem rimelig på luften. De har byttet, når de har bolden. Når de har bolden, så bytter jeg lige, for den kommer langt op til 27'eren. Okay? Og det er der sådan en rimelig styr på. Det vi skal fokusere på, det er altså vores eget. Når Bjarke får bolden ind i midten og ind, prøv at sige til, at man er alene. Vores fløje, vores bakker, når bolden er centralt, så har vi bredde på, og det gælder i begge sider. Der skal altså være nogle flere tilbud.